det ydmyger også ikke at have nogen stemme. Og jeg vil fandme have lov til at snakke som alle andre og dumme mig og ligesom ja, sige det forkerte. Det vil jeg gerne have lov at blive ved med, eller du ved, sådan man har sine idealer. Og så hvad så det for nogle idealer? Jeg har i hvert fald idealer om en frihed til tale. Så derfor så står jeg her nøgen. Jamen, nu har jeg jo holdt fri i 90 dage. Så med de 90 dage, hvor jeg skal tage de 90 møder i AA. Jamen, det var min kære familie, der ønskede, at jeg skulle spiritusmæssigt skære ned. Jeg plejer at gøre tingene, eller forsøge. Det går aldrig, men altså, jeg forsøger at gøre tingene rimelig rent, så derfor så tænkte jeg, så må jeg have den initieringsfase, som man foreskriver. Jeg har været glad for rosen. Ja, nu forsøger jeg at overleve i første omgang. Det går der indtil nu. Det, som er mest irriterende, det er jo, at jeg pludselig underkaster mig livets betingelser. Nemlig, at man ikke kan holde til at drikke så sindssygt meget. Så derfor så prøver jeg et vagt forsøg på at overleve. Og det er bare indebærer sig, at jeg holder op med at drikke. Jeg synes ikke, det virker. Jeg havde jo troet, det ville give et eller andet kæmpe en åbenbaring og et pift, og hvad fanden ved jeg, det har det ikke gjort. Jamen, det er sådan en retrætepost, når man først begynder at ligesom lægge rusmidlerne til side, så er det ligesom, fordi man ikke går 100% ind for det, man gerne vil lave. Selvfølgelig bruger man rusen i kreationen, det er klart. Så det er ligesom et trin ned ad bakke. Det kan kun blive noget lort. Den naturlige udvikling, det er, at du som ældre bliver mere intelligent, men du mangler mod, du mangler følelse, du mangler jeg tror ikke, at der er nogen af de her ældre instruktører, som jeg ligesom har i kikkerne, som har villet det på den måde. Problemet er jo selvfølgelig specielt, hvis du blander en mangel på midler for instruktøren selv op med at lave noget, som ikke er så beordnet, som det har været. Hvad fanden gider Rolling Stones uden, hvor man ikke har på fornemmelsen, at de lige har tømt en flaske Jack Daniels? Det er noget sludder, eller Jimi Hendrix uden heroin, eller hvad fanden han tog. Det er noget vås, det gider vi ikke. Det vil vi ikke have, fordi vi vil gerne have deres indgang gennem noget mystisk, som der så stadigvæk forbinder sig med forskellige rusmidler, ikke? Men arbejdet der er jo, der mangler jeg rusen, ikke? Eller vil muligvis komme til at mangle. Det er det, det går ud på, ikke? Jeg synes, det er virkelig trist at blive ædru, ikke? Men jeg er det.